Nå, Paul Erik, skal vi så lige se, hvem kan Black Widow? Sku vist lidt høj gear, valg det der. Ah, det er der til at få lange nosser af. Omdrejninger på, så vi kan få denne her Black Widow skudt ned af banen i form af et stykke Renault. Fjeder for alle penge. Med dæk, der kan klatre halvårs over en brun Datsun. Fra 0 til 100 på måde easy vis. Med andre ord, den er dragen. Den er møgdre. Det er en forbander og fin fornemmelse at smitte krigsdænger rundt om sådan en fart ned i klattermis. Ja, det lyder sgu egentlig rigtigt hele vejen igennem, men det er ligesom om, at... ...125, og det er selvfølgelig Jakob Pedersen. Thank you.